Vi prøver lige Rom i TV, bare lige for hyggen, bare lige for at se om, bare lige for at se om det stod sjovt. Jeg testede lige før, kort, man, de kendte mig, rigtig mange kendte mig derinde, så det var lidt, det var lidt vildt. Men vi prøver lige at se, om vi kan lave en episode, jeg ved ikke, om vi kommer til at lave flere episoder, men lad os bare lige prøve at lave en episode, ikke? Men ja, lad os se, hvor det, vi kører. Start. Hvad så? Okay. Okay. Hallo. Ja, ikke musik, vel? Okay. Ja. Ikke sort skærm. Okay. Sort skærm, det varmt. Why are they just warming? Ja, okay. Åh! Hvad er så tror han sagde, at han er sygt. Brasil! Ja, hvad så? Hvad så, bro? Hvad laver I? Jeg så lige drikker en Pepsi Max, altså. Streamer du? Nej, jeg gør ikke. Nå. Laver du en O? Du skal lige lave en O for mig. Lave en hvad? En odds. En odds? Men altså, det bedste råd, det er aldrig nogensinde odds. Fordi man taber for meget. Det er lige meget, men. Det var for hyggens skyld, jo. Bare for hyggen, okay. Så skal du spille på, at Brasilien vinder VM. Brasilien vinder VM? Ja, det tror jeg. De er også favoritter, ikke? Ja, okay. Okay. Hvid væg, okay. Okay, jeg slår af. Det er på TikTok! Hallo? Er du ikke på TikTok? Jo, altså, det er den der booster, bror, mand. Hvad betyder det at være for TikTok? Kan du ikke sige booster, bror, mand? Hvad? Hvad er det, så skal du? Hvad skal jeg sige, siger du? Booster, bror, mand. Hvad fanden er det? Ej, vi ved godt, det er dig. Booster, bror, mand, som er rigtig godt! Okay, stop. Hold op. Hallo? Hvad? Hallo? Hej. Mor, kan du komme? Mor? Okay. Hvor, okay, mor kommer. Nej, hælder mor, du skal lige se noget. Mor? Hvad laver mor? Oh, nej, nej, for det er vigtigt, den skipper. Okay, hvor mor hen? Hvad laver mor? Hvad skal mor se? Kan du se, hvem det er, mor? Kan du se, hvem det er? Ja, han er sej. Det er ham på TikTok. Ja, han er mega sej. Mm, du er sej. Tak, mor. Mor. Vinker til mor. Jeg elsker din TikTok. Det er jeg glad for. Okay. Mor. Det er første gang, vi har set mor. Første gang, vi har mødt mor. Ubehageligt, det der. Det var ubehageligt. Oh my god, man, jeg skal have et billede. Okay, rolig. Jeg skal fucking... Rolig. Gud, jeg mødte ham! Jeg fucking mødte ham, man! Han er min elskede chocolate. Okay, tak til ikke skrib, please. Okay, hvad så? Please, ikke skrib. Okay, rolig. Hvad den bedste? Ja, videre. Hallo? Puste, bror, mand. Nej! Hold op, fordi det er ikke det her. Panda? Hvorfor må vi som... Er du på TikTok? Er du på TikTok? Hvad? Er du på TikTok? Hvad betyder det at være for TikTok? Hvad betyder det? Så hvad? Du spørger mig, om jeg er fra TikTok. Hvad betyder det? Altså, er du på TikTok? Har du en TikTok? Jeg tror, de fleste har sådan, de fleste har TikTok i 2022. Men hvad betyder det? Hvad betyder det at være fra TikTok? Hvad betyder det? Altså du ligner bare en på TikTok. Altså, Okay, prøv at vise mig hvem. Altså det er godt, okay. Meget godt. Okay. Han ligner jeg også bare. Hvem ligner? Det er bare en, vi kender. Okay. Ubehageligt, det der. Ubehageligt. Man skal altid være klar til at skibe. Hallo? Det er ikke sådan noget. Det er ham på TikTok! Det er ham der. Der er obsessed med sin dobbeltkæde. Han er United-fan. Jeg elsker dig. United? Det er altså en meget lækker klub, faktisk. Nu siger det. Det er faktisk rigtigt. Det er faktisk rigtigt. Hallo? Nej, der er no way. Naturligt mineralvand med brus. Hvad er det for en plakette baggrund? Det er Moderaterne.
Er det Lars Lykke? Hallo, kan I lige se Lars Lykke i røven? Lad mig lige se Lars. Er det der, der altid siger brormand ind på TikTok? Brormand, kan du ikke lige rykke dig? Jeg skal lige se Lars Lykke. Sådan der. Godt. Hallo. Hallo, må jeg lige hurtigt tage billeder? Ja, det kan du godt. Men altså, stemmer familien på Moderaterne eller hvad? Siden vi har plakater i baggrunden? Nej. Hvorfor har du så Lars Lykke i baggrunden? Det ved jeg ikke. Du ved ikke, det kan ikke være rigtigt, jo. Hallo, kan du ikke lige sige noget? Jo, hej Lars, jeg elsker Lars Lykke. Han er fandme lækker. Prøv lige at se brormand. Hvad så brormand? Okay. Det er mand, jeg sidder meget fan. Ja, det er verdens bedste klub. Kan du fatte det, brormand? Nej, ikke råb. Ikke råb. Ikke råbe. Ikke råbe. Dårlig at råbe. Ikke råbe. Vel. Gider ikke råbe. Hov, der har vi været. Ja, hvad så? Ja, der har vi været. Du kan ikke nå 51 eller hvad? Nej, man. Jeg ved det. Jo, det kan godt være. Hvordan? Jeg kan jo ikke være glad for, hun kommer. Kom der lige far. Nej, så. Hvad er din yndlings boostersmag? Jamen, der er kun den grønne er den eneste, der er bedre. Alle andre, de er lort, jo. Ja, nemlig, man. Hallo, kommer jeg med i en video, eller hvad? Det kan jeg ikke afsløre, det er hemmeligt. Det er klassificeret information. Hallo? Det er ham, for se, du er min bedste ven, der elsker dig så meget. Bedste ven? Ja, vi er sgu da bedste venner. Ej, det tror jeg ikke, vi er. Jo, vi er. Ej, det er jo løgn, jo. Jeg vil ifølge mig. Ja, men det kan godt være, at du kender mig, men jeg kender jo ikke dig, jo. Nej, men vi er stadigvæk bedste venner. Nej, det er jo mærkeligt, jo. Jeg er heller ikke bedste venner med Ronaldo, vel? Altså. Det er jeg. Okay. Ja, du har lidt mærkeligt der. Draxi. Hvad laver I? Træner. Ja, det gør I sgu da ikke. Vi har pause. Ja, det kan man. Det er sgu da ikke useriøst. Hvorfor er det pause? I er sikkert har pause 2 timer. Ikke en skid, vi har. Okay, hvad fanden laver I? Vi har haft 2 minutter. Ja, det er jo ikke rigtigt, jo. I har siddet her minimum 20 minutter. Minimum, det er jo løgn, jo. Hvorfor lyve? Det. Hvorfor lyver I? Hvorfor lyver du? Hvad lyver jeg om? Mange ting. Okay, hvad for eksempel? Okay. Ja, flot. Hallo? Det er dig fra TikTok. Nej, det er det jo ikke. Jo, det er. Hvorfor? Kan du ikke lige please sige, kan du ikke lige sige pizza, bror mand? Ej, det er da sgu under noget at sige. Ej, kom nu bare. Pizza, bror mand, smager rigtig godt. Okay. Hallo? Ej, det er ham der med vingummifisken. Nej. Vingummifisk til morgenmad, bror mand. Draxil. Vingummifisk smager rigtig godt. Nej. Det er en vingummifisk. Nej, kan du ikke lige sige vingummifisk til morgenmad, bror mand. Vingummifisk til morgenmad. Ingen vingummifisk. 2 vingummifisk. Jeg skal mange vingummifisk, bror mand. Okay, hold op. Hallo? Nej, Pepsi Max. Pepsi Max, bror mand? Ja! Ej, hvor sjovt. Pepsi Max smager rigtig godt. Vidste du godt det? Okay. Hallo? Draxil, jeg er fucking stor fan. Hvad er det for en... Har PSG på trøjen? Chubi, undskyld. Hvad nej, du skal ikke til den af. For satan, min ost. Hallo? Det gør sådan. Hallo? Hvad fanden det var? Det er boosterbrød! Hvad skal der? Må jeg lige spørge, hvorfor har du øjet helt op i gamen? Det er da skræmmende. Booster? Kan du godt lide booster? Jeg kan godt lide kylling! Kylling! Og hvad har I? Jeg kan lide kylling! Kylling, bror mand!
Ja, men booster, boosterbrød med booster. Prøv lige at sige det. Kylling. Boosterbrød, mand. Nej, boosterbrød. Boosterbrød, mand, smager rigtig godt. Ja. Okay, okay, hold op. Hold op, hold op med det der. Daxil! Ja, hvad så? Så klar, man er helt glad. Ej, ikke musik, det var lidt. Okay. Nej. Har vi sgu lige været her? Ja, det gik skidt lige. Ikke musik, ja, man. Åh, Daxil! Der er ikke god morgen. Hvad siger du så? Hej! Ej, du skulle da TikTok, ikke? Hvad? Faxe Grøndi? Hvad? Nej. Hvad siger du? Boosterbror, mand. Jeg kan bedst lide monster. Ej, hvor? Nå, livestreamer du? Nej, bror, mand. Upaligt. Ja. Nej, ikke. Drak til! Nej, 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 nej. Hold op. Hvorfor er det bare... Drak til. Hvad så? Okay, ja. Grunden til, at vi skipper mange af de der gutter, det er, fordi jeg er virkelig bange for, at de siger et andet helt andet. Det gør de tit. Derfor, hold op. Det er derfor, vi skipper. Fordi de siger altid et eller andet helt vildt. Hold op. Ja, det er derfor, vi skipper tit, fordi jeg er bange for, at de siger noget. Hold op. Ja, flot hov. Shit, det var sjovt det der, mand. Hold da kæft. Hallo? Hallo? Hvad? Fedt loft? Jeg ikke. Hvorfor siger jeg loft? Hallo? Hej. Hej. Hallo? Hallo, hvad er det der? Hvad er det der baggrunden? Hvad er det, du drikker i baggrunden? Faktisk godt det. Okay, så er vi der. Shit, mand. Må lige se den tæt på? Det er okay, Fanta. Okay, må lige se den chat på? Må lige se det der? Det er ikke noget lakrids, er det det? Hvorfor er det 0 kalorier? Hvorfor er der brændby på min skærm? Fjern den lort, mand. Hvorfor er det det? Fjern den lort. Hvorfor er der brændby på, mand? Det er lort. Ej, det er det ikke. Det må jeg ikke sige. Okay, brændby er verdens bedste. Jeg er selv stor brændby-fan. Han siger, han er stor brændby-fan, og det er verdens bedste? Ja, du. Men det er jo ikke rigtigt, jo. Altså. Ja, okay, ikke Brøndby. Og ham, der har jeg været. Okay. Hallo. Det er farligt. Det er farligt med det, der går der. Hallo? Goddag. Hvad så? Så, hvad fanden skete der i baggrunden? Hvad var det der? Det var den her. Fuck, et chok, jeg fik. Hvad laver du? Det var mit. Det er dit spejl? Ja, det er dit spejl. Så. Okay, hvad bor det? Okay, hvorfor kan jeg se mig selv? Det er nok fordi, det er et spejl. Hvorfor står din telefon? Okay, din telefon står lige der. Jamen, min telefon står her. Hvorfor står den der? Det var lige der, den kunne stå. Hvad laver du? Du er inde på et eller andet mærkeligt på telefonen. Når du er på Ome på telefonen? Ja. Okay, videre. Hallo? Jeg drak Sil! Ej, du er så sej, du er. Ej, hold op, drik Sil. Hvad så? Venstre gamer, du er så sej. Hvorfor? Er det ikke det der, har du ikke lavet sådan et eller andet reklame for Just Eat? Nej, jeg har ikke. Jeg vil ønske, at jeg var sponsoreret af Just Eat. Det kunne fandme være lækkert, men det er jeg altså ikke. Men jeg snakker meget om Just Eat, det er rigtigt. Det smager rigtig godt. Ja, det smager rigtig godt. Det er fandme godt, Just Eat. Ja, det er det. Okay, det var lidt, okay, skal vi lidt tør, okay, ikke? Der var ikke noget lyd. Der har vi været. Hvorfor der er sort skærm? Der har vi også været. Hallo? Alle NV. Alle S. Hallo? Hvad? Nej, han er på TikTok nu. Hvad? Du er på TikTok'er. TikTok?
TikTok? Hvad er det? Lad være med at spille dum. Jeg spiller ikke dum. Der er lige et billede af dig. Er det okay? Hvorfor? Fordi du er fucking kendt. Ej. Jeg er brormand. Hvad siger du? Hvorfor siger du brormand? Hvorfor siger du det? Det er sgu da rigtig meget. Lad være med hvad? Det er fordi, der er nogle af mine venner, de prøver at skifte. Jeg tager lige et billede af dem, det håber jeg er okay. Hvad siger du? Ja, det er fint. Hvorfor siger du, at dine venner skiber? Hvad mener du med det? Det er os! Hvad prøver dine venner at skibe, siger du? Prøv lige at uddybe, hvad du siger med dine venner, der skiber. De prøver at skibe dig, fordi du er grim, men det synes jeg ikke. Nå, de er grim. Nej, lad være med at skibe! Vi skiber! Det synes jeg ikke er grim. Okay. Hallo? Hallo? Hvad så? Hallo? Jeg er enig i det. Ja, klart. Jeg er helt enig i det der, det vil jeg sige. Det er enig. Jeg er enig i det der, det er klart. Okay, jeg kan ikke trykke næste på så. Stop. Okay, start. Okay. Hallo? Hej, Drexel. Hvad så? Hvad laver vi? Okay. Hallo? Okay, der er en bil. Ham der på TikTok igen, mand. Har du været der? Hej, Maxil! Det larmer. Ikke larme. Israel, hvad er det? Ja, hallo? Drejsel, brum. Ja, okay. Okay. Nå, det... Hallo? Special. Hvorfor synger du? Hvad synger du? Er du ikke en TikTok? Nej. Er du? Er du ikke? TikToker. Hvad betyder det at være TikToker? Hvad betyder det? Altså at være TikToker. Er det sådan en job eller hvad? Er det ens job eller sådan noget? Lærer man TikToker videoer eller hvad? Du kan godt lide en TikToker. Nej, det er jo ikke rigtigt, ja. Hallo? Du er så brømme! Der har jeg lige været. Okay. Der har vi også været. Okay, lad os lige få det sidste, hvor vi ikke har været. Allersidst, hvor vi kan være. Allersidst. Ja, han er død. Har du fået din halvårsskrift til? Jamen, jeg ved det ikke. Skal vi prøve at sætte headphones til? Ja, det er nok meget. Ja, men jeg tror ikke, den bliver... Det er sygeste nogensinde, jo. Ja, mand. Hallo, mand. Hej. Det er der på TikTok. Hvad? Det er der på TikTok, er det. Du snakker meget lavt. Kan vi ikke lige hæve stemmen? Er det dig fra TikTok? Er det dig med den lave stemme? Du er fra TikTok? Nej, det er jeg ikke. Jeg er fra min mors mave. Du er fra TikTok? Nej, man må stoppe med det der. Det er jo ikke rigtigt. Hvorfor er det en anklage for sådan noget der? Det er jo helt lidt. Jeg sidder bare, der ikke har en lille Pepsi Max, og så anklager du mig for alt muligt. Okay. Okay, sort skærm. Okay. Fuck, jeg er i chok. Ej, hvad sker der for den hånden der? Hallo? Hej. Hej. Ej, er det dig igen? Nå, der har vi været. Okay. Det skal ikke være det samme. Hallo? Okay. Hallo? Var sådan helt slasket? Hallo? Vi lurer det, sweater. Hvad siger du? Hvad er det der? Det er brunkær. Prøv lige at se posen. Må lige se posen. Bakkegården brunkær. Shit, man. Det er de bedste. Det er mine. Og jeg har sådan allerede spist nærmest andet. Det er jo helt vildt, jo. Okay. Nej. Okay. Sidste. Allersidste. Hallo. Jeg er henne, du. Okay. Altså, det var en, der havde hættet på. Skal jeg ind? Hættet på? Jeg er ret sikker på, at det var ham. Jeg er ikke 100, men... Har du hættet på, eller hvad siger du? Skal jeg prøve at være en booster?
Nej, der har jeg været. Okay, jeg tror vi er færdige. Jeg tror vi er alle. Last one. Sidste, og så er vi færdige. Okay, det var så sygt det der. Det var helt sygt det der. Hvorfor? Hallo? Nej, ikke musik, det er farligt. Det kan man jo ikke, det er copyright, ja. Yeah. Fuck, man, lyden er helt syg. Lyden er helt fucked. Ja. Syg mikrofonen. Hvem er Lukas snakket her? Lukas? Det er ham! Der er mange, der leder efter dig, vil jeg gerne. Nej, den hedder Oscar, der leder efter dig. Oscar? Ja, han kom til at skifte dig 2 gange. Det var da selv for ham. Smil. Ah, det er min navn Nikolaj, bro. Okay. Hvad så? Okay. Space Invaders? Ja. Hold da kæft. Jeg fik den sådan jult i fjern til siden. Kan du sangen også? Nej. Du kender ikke altså Space Invaders sangen? Den er helt gamle. Det tror jeg ikke. Space Invaders. Det. Den kender du ikke? Nej. Ej, prøv lige at google det. Du må lige google. Altså, du kan ikke have en Space Invaders trøje på, ikke at kende sangen. Det er jo en kæmpe bange. Det kan du se, jeg kan. Hvad siger du? Det kan du se, jeg kan. Hvad er det for noget hår? Der var en tredje i rummet. Hvem var det? Det var min fuglederkop. Jinx. Ej, fuglederkop hvad? Ja. Jeg har kæft. Det er jo forkert, ja. Hallo. Hej. Hvad laver I? Vi sidder på Ome. Ikke herinde. No. Hvad sker der? Hvem gør hvad? Hvem er en tredje person? Hvor gammel er du? Jeg er mindreårig. Hvor gammel jeg er? Er du på TikTok? Jeg er fandme gammel. Det er godt. Er du på TikTok? Det er godt, du lige minder mig om, at jeg er pisse gammel. Det gider jeg sgu ikke være. Allo, svar. Er du på TikTok? Jeg er på Ome TV. Har du TikTok? Jeg tror, at selv min mor har TikTok. Altså, hun er jeg synes, jeg har set dig før, nemlig. Nej, det kan ikke være. Ej, den er værd. Hun er samme farve som træet. Okay. Hallo? Hvad er det for en varme til det der? Jeg må lige svare noget. Hvordan kan veninden helt seriøst sidde med hosen her? Hey, og så altså, velkommen til, ikke? Hallo? Hvad så? Okay, vi snakker færdig 2 sekunder. Sidste. Jo. What? Jo. Okay, der har vi været. Hallo? Hvor er det? Hvor er det så sit, den her? Okay, hvad så? Hallo? Ro på. Der har været. Hallo. Hallo. Hvad laver du? Ingen skid. Nå. Okay. Fedt liv. Hvad laver du? Ikke noget. Ja, ja. Okay. Oh, ja. Hallo. Booster, bror, mand! Hvad siger du? Jeg tager ikke en Pepsi Max. Booster, bror, mand! Hvorfor? Booster, bror, mand! Åh, booster, bror, mand, som er rigtig godt! Booster, bror, mand, som er virkelig godt! Booster, bror, mand! Fuck, det er ikke. Det er jo høj kvalitet at drikke booster. Ja, ikke? Jo, det smager imagine godt. Imagine ikke at drikke booster. Prøv at tænke, hvis man drikker monster, så er man jo helt... Han var helt væk. Hvad sker der for fuck hænder sådan uskarpt? Okay. Hvorfor er det sådan uskarpt? Hvorfor er det uskarpt? Er det noget lort? Okay. Hvad er det ikke uskarpt? Hallo? Ej, hej, drik sild. Ja, hej. Har du tabt sutten? Ja. With Just Eat. Hvordan ved du sådan noget med tabt sutten på Just Eat? Det er altså... det er... Hvordan ved man sådan noget? Okay, vi er færdige nu. Hallo? Ej, ikke musik, mand. Det er farligt. Ikke musik. Vel? Hvad? Hallo?
alt. Gubi, gubi, chubi, gubi, hej. Faxi, tænk. Er du Manchester United-fan? Ja, yeah, for satan, det er det kan jeg love dig for. Jeg har en trøje. Axel, kan du huske mig? United, bro. United. Det er fandme en gammel United-trøje, den der. Ja, du må gerne få den. Nej, det... Og Beckham, det er vi helt gamle tider, jo. Det er jo choppen, hvor man... Altså, han har en anden, men du ved, vores forældre har selv på den anden hjemme. Ja, nej. Jamen, jeg har en til lige her. Jeg har også i England. Har du også England, tror jeg? Ja. Beckham, det er fandme lækkert. Okay. Er du igen på TikTok? Jeg er på Ume TV, hedder det her, hvis du er i tvivl. Ja, det tænker jeg nok. Det vidste hun ikke. Hallo? Ej, ja! Hej! Hej. Hvad sker der? Hej, er det ikke? Hej, der er ikke stille, mand. Hvad? Fuck, du vil! Ja, det er virkelig vildt det her. Hold da op, det er vildt det her, der sker her lige nu. Det er da helt sygt. Vi sidder bare og hygger vildt meget. Det er da helt vildt det her. Streamer du? Nej, bror mand. Jeg skal lige lukke job, bror mand. Bror mand, lad være med det der, bror mand. Hvem og hvad? Jeg ved det ikke. Hvad sagde han? Streame? Nej, jeg streamer sgu da ikke, bror mand. Hvad siger du? Kom, man kan lige komme tilbage, ham der gutten der. Det er til at komme tilbage. Nej, jeg skal lige. Har du mødt nogen gis? Jeg møder bare nogle tilfældige mennesker, så de er helt mærkelige alle sammen. Mange af dem sidder bare og gokker. Nej, det lyder fandme ubehageligt. Det vil jeg slet ikke høre noget om. Hvor gammel er du egentlig? Jeg er meget gammel. Tak for at minde mig om. Jeg er på vej på plejehjemmet. Ikke? Bror mand. Det er jo klart, hvor ubehageligt det er. Bror mand. Jeg kan godt være 10 år igen, ikke? Det kunne være lækkert. Okay. Hallo? Det gav nul mening, det han sagde der. Ja, præcis. Ja, det er klart. Hallo? Han har ikke noget, han har ikke noget lyd, ham der. Han har ikke noget lyd. Det er super helt med det der. Nej, okay. Hallo? Hej, Praxil! Hallo, Ostem Isen. Ja, bare fortsæt den sang, fortsæt sangen, kom! Hvad er det, Oliver? Jeg kan den jo ikke. Lo, jeg kan ikke sang, jeg ved ikke, hvad det er for en sang. Hallo. Prøv, lad os lige få den der sang der. Med forlov, ostemisen, vil I danse lidt for mig? For jeg vil, ja, jeg vil så gerne. De må... Okay. Hallo. Hej. Hallo. Hvad laver du? Ikke så meget. Det lyder fandme kedeligt. Ja, det er også. Skulle du ikke lave et eller andet? Lektier eller noget? Jeg laver ikke lektier, når jeg er i skole. Du laver ikke lektier? Hvad sker der? Laver lektier? Jeg laver lektier lige nu. Altså, hvad sker der? Okay, hvad laver vi? Hallo? Så skal jeg lige sidde ordentligt. Ja, lad mig sidde ordentligt. Sådan der. Væk med det der. Væk med det. Hallo? Okay. Hallo? Nej, det er brormanden jo. Hallo? Har vi været her før? Oh, ja, det har vi sgu. Okay, så er det lort jo. Er det ikke dig her? Er du... Hallo? Jeg rammer. Hallo? Hallo? Huster, brormand. Nej, vi har været der før. Jeg kan ikke huske det. Hallo? Der har vi også været. Hallo, der har vi også været. Musik, det er lort. Hallo? Hej, drikker du stadig mange booster? Nej, hvorfor siger du det? Jeg drikker kun, monster. Drikker du kun monster nu? Hvad er det, du har i hånden der? Det er min telefon. Nå, jeg drikker kun Pepsi Max. Jeg drikker altså ikke booster. Jeg gider ikke det booster der, det er lort. Drik til! Hold op.
Okay, okay, vi er færdige nu. Færdige. Nå. Du skipper mig. Prøv din, vi synger en sang, når jeg går i seng, mand. Skal jeg synge en sang for dig? Ham den anden. Du kan jo købe en boost. Okay, vi er færdige nu. Vi er færdige nu. Hallo. Allersidst. Last one. Hallo. Taxi. Ja, hvad så? Jamen, vi har været ikke det samme hele tiden, mand. Prøv noget nyt. Ikke det samme hele tiden. Hvad? Hallo? Hallo? Hvad laver du med den mund der? Er du på TikTok? Hvad? Er du på TikTok? Altså, er du fra Juleland, eller hvad? Så lå den nisse på. Er det ikke? Du har sgu da selv en juletrøje på, men hvad fuck snakker? Ja, men det er fordi, jeg har ikke en nisse på. Jeg har ikke en nisse. Ja, men det er så basically det samme. Ja, okay. Er det det? Okay. Hvad spørger jeg til? Har du TikTok, eller hvad siger du? Det er mentally unstable, du. Hvad siger du? Er du mentalt ustabil? Er du ikke på TikTok? Hvad betyder det at være fra TikTok? Altså, jeg er, fra er det ikke dig fra TikTok? Jeg er fra min mors mave, sidste tjekke. Jamen er det ikke dig fra TikTok? Jeg forstår ikke, hvad det betyder det der med, om du fra... Jeg har TikTok, men jeg har altså 56 følgere. Hvor mange har du? Jeg har, det kan vi lige hurtigt tjekke. Har du mere end 56? Hvad? Har du... Okay, hvem har flest følgere? Dig eller mig? Jeg har 56. Jeg skal lige... Ja. Jeg har 1700 og... 39. 1700? Ja, det er også flotte TikToks. Laver du flotte TikTok? Okay. Men altså, hvordan får man så mange? Hvordan får man så mange TikToks? Det skal bare se godt ud. Så man skal se godt ud? Okay. Så, okay. Hvis jeg vil gerne have nogle visninger på mine TikToks, men jeg får ikke rigtig nogen. Har du noget? Jamen, hvad hedder du på TikTok? Hvad hedder? Det kan jeg jo sgu da ikke afsløre lige her. Det vil jeg da ikke afsløre. Jamen, så følger jeg dig. Nej, men altså... Jo! Men altså, jeg behøver ikke have flere følgere, jo. Santa, can you hear me? I have been so good this year. jeg har TikTok, men jeg har kun 66 følgere. Det er ikke så meget, jo. Er det ikke dig, du sådan... Folk, de hader dig? Hader folk mig? Ja, er det ikke dig, jo? Okay, hvorfor hader de mig? Okay, så du har nogle venner, der hader mig, siger du. Det var da ubehageligt. Nej, det er dig fra TikTok, er det ikke? Men hvorfor hader... Hvad er det snakker om? Prøv lige at kigge op i kameraet. Men hvorfor hader de mig? Altså, hvorfor hader de mig? Det var da lidt ubehageligt. Det er det, jeg siger. Jamen, der er nogen, der... Jeg ved det ikke. Du ved ikke, hvorfor de hader mig. Men du har nogen... Du kender nogen, der hader mig. Ja, det ved jeg ikke, okay? Jeg er lidt sådan lidt over det hele lige nu. Ja, det kan jeg godt se. Ja, okay. Vi tager lige en last one, ikke? Oj. Prøv lige over at vågne op. Hør lige en tirsdag nat der. Hallo? Du går ind på en bænk. Ej, det er han der! Oh my god! Hallo? Den... Nej, er det ikke han? Det ved jeg sgu da ikke. Hvad snakker vi om? Det er ham, der ved den, du viste, når vi er på. Ja, der har været. Jeg tror, at nogen siger det, altså, det bliver nødt til at skifte. Det er farligt. Hallo? Hallo. Hvad laver du? Ikke så meget om dig. Nej, lad være om det der. Skal om det der. Skal. Næh. Hvad er det for en trøje, du har på mig? En juletrøje. Okay, jeg har et spørgsmål, okay? Jeg har et spørgsmål til dig. Hvilken fodboldklub holder du med? Holder du med en fodboldklub? Brøndby. Okay. Hallo? Ej, hej. Hej. Ej, er det ikke dig fra TikTok? Hvad betyder det at være fra TikTok? Jeg forstår ikke sætningen. Ja, fra TikTok, hvad betyder det? Det betyder, at du er på TikTok. Jeg har en TikTok-profil, ja, det er rigtigt.
Har du er du stor? Altså sådan, jeg har okay, jeg tjekker lige. Okay, jeg har 56 følgere. Nej. Hvor mange følgere har I? Vi har 77. 77? Hvordan får man så mange? Jamen, jeg ved det ikke. Det er virkelig mange. Jeg er rigtig... Jamen, altså, hvis det betyder værre for TikTok, men jeg har 56 følgere, så det ved jeg ikke, det er måske ikke så mange. Jo, det er dig, der har lavet den der monsterbrormand. Monster? Er du sikker på, det er rigtigt? Ja, jeg er sikker. Okay, hvad så med den her? Okay. Hvad så med, i stedet for monster, ikke? Smid de monster ud, det er lort, ikke? Så hvad så med den her boosterbrormand? Er det bedre? Nå ja. Ja, nå bedre. Eddie! Ubehageligt. Yes. Er det ikke dig der har lavet sådan en TikTok, hvor du siger, jeg bruger mand og alt muligt? Nej. Hvilke TikToks har du så lavet? Ja, altså jeg har 56 følgere på TikTok. Hvor mange har du? Det ved jeg ikke. Jeg har lige fået TikTok. Jeg har næsten lige fået det. Du har lige fået TikTok? Ja. Okay. Altså, der er to stemmer, men der er én, vi kan hjemme. Hvad er det for noget? Altså, det er... Ja. Ja, okay. Vi skal allersidst. Okay. Hallo? Wallahi. Okay. Det er klart. Det er klart. Der har vi været. Hallo? Okay. Så står der bare fem mennesker, så er der bare fem. Der var fem bare rundt, ikke? Så var der bare for sygt, der var. Hallo? Okay, vi er færdige. Hvad spiser du? Pizzaer. Det smager sgu da lort. Det gør det faktisk ikke. Er det papsugerør? Nej. Altså, det er plastik. Men det er sgu da ikke godt for miljøet. Vi købte sgu også før, og folk lige sådan, åh, men vi ikke købte sugerør. Altså, har du ikke været på McDonald's? Jo, jeg har ikke godt været på McDonald's. Okay, hvornår var du sidst på McDonald's? For en måned siden. Okay. Så købte du noget drik? Mhm. Okay. Var det plastiksugerør? Ja. Det er jo ikke rigtigt, jo. Det er du bare. Det er papsugerør på McDonald's. Det kan måske være lidt dem på, hvor fanden man bor henne. Altså, går det godt med miljøet eller hvad? Er du ikke sådan en miljøaktivist, der render rundt? Er du ikke sådan en klimatosse, der render rundt? Stop forureningen! Red planeten! Er du ikke sådan en? Nej. Så du er bare ligeglad med miljøet? Det var bare nej, altså jeg synes, det er dårligt, når folk... Ja, okay. Okay. Jo. Ej, for satan da, hallo? Okay, det er ubehageligt. Okay. Hallo? Hvad så? Ja, der har jeg været. Hallo? Hallo? Hvad laver du? Du lige har betalt i dag. Hvad så, brømme? Hvad var du havde hånden der? Ikke. Ja, okay, tjener jeg. Hallo? Det er dig fra TikTok! Det er dig fra TikTok! TikTok? Nej, det er dig, det er dig! Booster, bror mand! Booster, hvad er det? Hvad er booster? Booster, bror mand! Det er bare vand fra vandhænden. Vand fra vandhænen? Er du live på TikTok lige nu? Nej, bror mand. Jeg har ikke TikTok. Nej. Jo, bror mand. Jeg har set din video, bror mand. Lad lige være med det der, bror mand. Det er ikke rigtigt. Du bodyshamer ham. Jeg bodyshamer ham ikke en skid. Bodyshamer du, bror mand? Nej, jeg gør ikke. Nå, det var godt. Det kan jeg aldrig finde på, bror mand. Det var godt. Jeg har så ikke TikTok. Jo, jeg har 36 følgere. Hvor mange følgere har I? Jeg har... Hvor mange følgere har jeg? 400. Altså, jeg blev 400! På min gamle profil havde jeg 572, men jeg blev bandet, så har jeg kun 236. Hvorfor blev du bandet? Jamen, det var jo fordi, at jeg kom i en skænderi med en eller anden, som sagde, hun ville bande mig, og så sagde jeg, at det troede jeg ikke på, og så bandede hun mig. Så. Hvordan fanden kunne hun bande dig? Det ved jeg ikke. Det er blevet meget ramt.
Ja, det var faktisk min storebrors ekskæreste. Var det en live, eller var det sådan, eller var det bare, skrev du bare beskeder? Nej, det var på hendes TikTok, der skrev jeg noget, og så fandt hun ud af, at jeg var min storebrors min storebrors lille søster, og så de havde lige slået op på det tidspunkt, så hun var meget sur. Og så bandede hun mig. Det kan hun da ikke bare gøre. Det ved jeg ikke, det gjorde hun bare. Okay. Hallo? Hej. Hej. Hvad skal der for kæmpe? Hvorfor er den frosset? Det ved jeg ikke. Det ved du ikke. Har du dårligt internet? Nej. Du har godt internet, det er jo ikke rigtigt. Nej. Du har jo skralde internet, det er jo lort det der, ja. Ja, tænker nok. Hallo? Hallo? Nå, det har vi været. Okay, vi tager lige den her. Hallo? Vi tager lige en last one. Hallo? Der har vi været. Hallo? Okay, hallo? Hallo? Du skal... Okay. Ikke så roligt. Det er aggressivt, hallo? Det er faktisk aggressivt, ikke? Hallo? Ubehagelig lyd. Ja, okay. Hallo? Ja, derfor vi skipper, fordi det er aggressivt, ikke? Jeg magter det ikke, vel? Hallo? Hallo? Hvad er det for en bremse, det der? Ja, okay. Ja, det er fremt. Hallo? Og der har vi været. Ja, jeg tror vi har været done, ikke? Allersidst, der var jeg, ikke? Allersidst. Vi skal bare undgå musik eller noget. Hallo? Hej, hej. Hvad laver vi? Ikke så meget. Okay, har lige, hvad er bedst? Booster eller monster? Booster. Okay, det er godt. Hvad var det her? Der har vi været. Åh, Draxil! De går for meget mok, de er for vilde, ikke? De kan slet ikke... De kan slet ikke contain, de kan slet ikke holde det inde, vel? Hallo? Og der er der igen. Ja, okay, jeg tror vi er done, ikke? Hallo? De er så... Vi er svineri! Vi skal... Altså, vi er ikke... Hvem snakker du med? Hvem snakker du med? Hvem kæft? Mennesker, fordi folk er bare sådan svinger ind til på ens hovedfag til første, og sådan, jeg hader det. Bare lige op og sige racist, det her værste er sådan helt vildt. Man kan synes, at jeg ikke vil lave nogen på det racist. Gider du holde din kæft? Det var så ikke helt sej. Jeg sagde jo ikke noget. Jeg sagde... Det var heller ikke til dig. Du kaldte hende veninde. Du sagde, hun skulle holde kæft. Så først har du plastiksuger, og så kalder du veninden, og så snakker hun om racisme, og så skal du hun holde kæft. Fordi hun... Ja. Hvor er veninden henne? Er hun der stadig? Er hun med? Kan vi ikke se veninden? Hvor fanden vil du se hende? Det er ligesom, hvis der er flere folk i rummet, hvis vi er tre i en samtale. Nej, jeg sidder sgu da og fucking skriver med en, din ab. Men hvorfor kunne jeg så høre, hvad hun sagde, når du skrev med hende? Kender du fucking lydbeskeder? Nej, det kender jeg faktisk ikke. Helt seriøst, det kender jeg faktisk ikke. No. Så er du fandme også dum. Altså, lever du 1997, eller hvad? Altså, hvad sagde du? 1997? 1937, sagde jeg. Jeg er faktisk født i 1997, det er faktisk rigtigt. Spurgt. Du er sur jo, brormand. Hvad sker der? Du går amok. Hvem fuck siger brormand mere? Det siger man bare ikke mere. Gør det ikke det? Hvor gammel er du? 97? Ja, jeg er fandme gammel, brormand. Siger du ikke brormand? Eller please lad være med at kende brormand. Okay, jeg tager et spørgsmål. Altså, vi er ikke om venner. Så lad være med at kalde mig brormand. Heller ikke din bror. Okay. Kalder du din... Du kalder min søster, mand. Altså, for jeg er ikke engang din søster. Okay. Kalder du din veninde for brormand? Min veninde? Jeg kalder hende for bro nogle gange. Hvad så bro? Nej, jeg kalder hende for så. Jeg er faktisk ikke en type. Jeg kan godt sige sådan... Altså, hvis folk er irriterende, kan jeg godt sige, ej, bro, lad være. Okay. Men du virker sådan meget... Du virker meget sur i det, sådan... Det er en dårlig dag derovre. Nej, det er det faktisk ikke. Det er en god dag.
Jeg har faktisk en god dag i dag. Jeg har haft årsdag med min hest. Hvad? Jeg har haft årsdag med min hest. Hvad betyder det? Altså, det... Hvad? Hvad var det der? Ikke nu. Jo, bringen, der gik om op, hvad var det? Det er også en samtale, jeg nogensinde har hørt det her. Mm. Hvem var det, der gik amok? Hvem var det? Jo, hvad var det? Det skal jeg lige vide. Hvad var det? Ikke noget. Jo, hvad var det? Nej. Der var en der... Hvem var det? Fortæl mig lige, hvad det var. Please. Der er bare min veninde, der hedder Ostemad, der lige slog sit hoved ind. Hvad hedder hun? Oste hvad? Ostemad. Hedder hun Ostemad? Det gør hun. Hun så bare sit hoved ind i en væg. Men du kalder hende for ostemad. Mm. Jeg vil have en lille ost. Du kalder hende for en ost? Mm. Okay. Men hvorfor bliver du sur over det der brormand? Ost og brormand er sgu vidt altså, forskellige altså, ting. Prøv her, kender du ikke nogen drenge, der hele tiden siger brormand? Hele tiden. Brormand. Jo, en på min klasse, han er sygt mærkelig. Åh, din bro, man. Din bror. Jeg var sådan, gider du holde din kæft? Din Adam. Ja, okay. Men altså, der er ikke sådan, noget, der er ikke noget galt med at sige bror, man. Er der det? Jeg har ikke set dig. Men det er 2 sekunder. Ja, hvad sker der? Jeg har ikke set ham der før, Albert. Det er ham der. Er du mister, bror, man? Hvad? Altså, veninden, hun virker rimelig intelligent, faktisk. Det må jeg faktisk sige. Veninden mig? Okay, hun siger, har du set ham der før? Han er busterbror, mand. Hallo, kan vi ikke lige få veninden med på et eller andet FaceTime eller sådan noget? Jo, jeg kan godt ringe til hende. Ja, tænker jeg nok, altså når vi har flere i samtalen, så kan vi da have... Så kan vi da være flere, der deltager i samtalen. Men hvordan kunne veninden se mig? Hør det på dig. Han vil gerne snakke med dig. Hallo? Ja. Det er busterbror, mand. Ja, hvad så, bror, mand? Det er booster, bror, mand. Booster, det smager rigtig godt, bror, mand. Mm. Altså, veninde, hun er skarp, hende der veninde. Hun ved, hvad det handler om. Du ved ikke, hvad der foregår. Ja, hvor er det lidt grim. Jamen, det er dig for tit, hvorfor kalder du mig lidt grim? Jeg kalder heller ikke grim. Jeg kalder min bamse grim. Okay. Ja, TikTok. Jeg har TikTok. Jo. Jeg er god nok, bror, mand. Men det er virkelig sjovt at snakke med hende her, fordi hun aner ikke, hvad der foregår. Det er virkelig sjovt. Hun sidder bare med et plastiksugerør i kæften. Det er fandme underholdende. Det er rigtig godt. Det er virkelig godt. Det er fandme godt. Okay. Okay, vi er færdige nu. Det er snart en time. Hallo? Boom! Boom. Boom. Hallo? Hvorfor er det så mørkt? Hvorfor er det mørkt? Hvad siger du? Der er blot lyset. Loftlyset? Der er blot lyset. Hvorfor er der blot lys? Det er der bare. Hvem har sat det op? Hvem fik sat det? Mig selv. Hvordan gør man det? Kan du lige fortælle det? LED-lys. Hvad gør man? Man køber det? Hvor køber man det her? I bilting. Okay, så du siger til mig, at jeg kan få... Her, prøv at se, du kan se, mit lys, det er sådan, det er lidt kedeligt, det er jo lort, ikke? Hvordan får jeg sådan noget lys, som du har? Du går i bilting og køber det. Hvad hedder det? Bil hvad? Biltema. Er det en butik? Ja. Hvad koster det? Det ved jeg ikke. Kan ikke se det? Altså, hvordan ser det ud? Altså, jeg kan godt se lyset, men altså, er det sådan nogle rør, man køber, eller hvad er det? Ja, det er sådan noget klisterbåndagtigt. Okay, så du køber sådan en klister, og så klister det op på væggen. Så det vil sige, at hvis jeg klister noget op her på den her væg, eller den kedelige væg, ikke? Så hvis jeg klister det op her, og så slukker lyset. Så kan du bestyre det med en fjernbetjening, hvad farve det skal være. Er det rigtigt? Ja. Kan jeg se sådan en klister her? Kan jeg se sådan en? Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal vise det, for det sidder fast. Det sidder fast rundt med min seng. Men har du ikke kan du ikke vise dem kameraet? Så det ser bare sådan her ud. Men... Jamen, kan jeg ikke lige se det? Det er sgu da noget godt. Det er noget godt lys. Det er bare sådan noget her-agtigt.
Du skal klister rundt. Og det koster ikke ret meget. Hvad koster det? Mm. Har du selv købt det? Nej, mine forældre har købt det. Okay. Jeg kan se, at man kan få det i Jysk. Jysk? Hvad koster det? Og du ved ikke, hvad det koster? Det koster 200. Hvad? Okay. Hallo? Hallo? Hvad laver du? Hvad laver du? Jamen, hvad spiser du? Hvad spiser du? Hvorfor gentager du, hvad jeg siger? Hvorfor gentager du, hvad jeg siger? Nej. Hvad sker der? Nej. Hvad sker der? Okay. Kan du ikke sige det her? Prøv at sige det her. Nej. Jo. Okay. Nej, så kan jeg... Shubi! Hvad står det der? Shubi? Er det så Shubidua? Ja, det er Shubidua. Men det ser ret fedt ud, der faktisk bare står Shubi. Shubi, det er faktisk ret lækkert. Shubi? Shubi. Hvad så Shubi? Shubi? Ja, okay. Hallo. Hej. Huda brormand. Nej, brormand, lad mig sige det der. Lad mig sige det der. Hallo. Lad mig sige det der. Lad mig sige det der. Nej. Hallo. Hallo. Du følger mig på TikTok. Hvad? Jeg følger dig altid. Det er dig på TikTok. Hallo. Du siger, jeg følger dig på TikTok. Nej, det var omvendt. Du følger mig på TikTok? Ja. Hvorfor det? Fordi du er sej. Er du sikker på det? Ja, jeg er ret sikker. Men jeg har jo kun 56 følger. Hvorfor? Hvad sker der for dit lortekane? Nu skal du holde op med det. Sådan der. Hallo, jeg har kun 56 følger. Kan vi få noget fokus på det her lort? Jeg kunne fuldstændig hjem. Er det ikke dig, der altid siger alt det der med VM og alt det der lort? VM? VM, det er virkelig lækkert. VM, det er rigtig godt. Marokko går fuldstændig... Så i Marokko i går på straffesparkeren, og det gik fuldstændig... Yes, hvor meget, hvor lækkert. Okay. Jeg skal stoppe nu. Hallo? Okay, vi skal stoppe nu. Hallo? Det er sgu da dig. Hvad er det? Er det en tiger, det der? Jamen. Hvorfor er det det? Hvorfor er det ikke det? Hvad har du ellers i baggrunden? Sådan en abe og alt muligt overvej lige, og sådan en der dem der, og sådan en der. Du har en abe, du har en tiger. Jamen. Hvorfor er det det? Du ved ikke. Du ved det ikke? Nej. Du må da vide, hvorfor der er noget, hvad der sker. Hvem har hængt? Må du ikke selv hænge det op? Nej. Jo, det har jeg sgu nok. Så det du siger lige nu, du har ikke selv hængt den der tiger op? Er det du siger? Jo, det tror jeg. Tror? Jamen, jeg ved det ikke. Du ved det ikke? Okay, men hvad ved du så? 1 plus 1 giver 2. Okay. Og hvad så 10 plus 9? Hvad er det? Ej, det ved jeg faktisk bare ikke. Okay, vent lige lidt. Hvor gammel er du? Ja. Fuck, det er slemt. Hvor gammel tror du? Det er sgu da dig på YouTube, er det ikke? Jo, jeg har lige været på din YouTube-kanal, tror jeg. Seriøst? Ja. Hvad er det for en YouTube-kanal? Jeg ved ikke. Jo, vent lidt. Jeg tager lige et billede af den. YouTube? Jamen. Prøv sammen. Okay, jeg er klar. Jeg er klar. Det er sgu da dig. Hvad står der der? Shit, det ser sgu da. Det er en meget god video, den der. Jamen. Nå. Jeg tror faktisk, jeg følger dig, eller hvad? Det gør jeg måske ikke. Nej, okay. Det tror jeg. Du vel, har lagt en video op i dag. Jeg har klippet med Ronaldo. Fuck, jeg fik et chok. Hvad var det? Det var min telefon, jeg lige smadrede. Hvad er det for en telefon, må jeg se? Faktisk bare en iPhone 11. Wow. 11? Det er sgu, jeg skal ikke have noget nyt. Jo. Okay. Det er juleaften lige om lidt. Det har jeg hørt i hvert fald. Det siger min mor i hvert fald. Altså. Hvad ønsker du dig i julegave? iPhone 13. Jamen, det er ikke iPhone 14, der er på markedet. Andet. Og det ved jeg. Okay, hvad vil du sige? Altså, du kender jo, du har holdt juleaften før gået fra, så du ved ligesom hvor meget du får i gave for eksempel. Ikke? Jeg regner med at få et par sokker for eksempel af min mor for eksempel, ikke? Og så måske en deodorant til 10 kroner. Det er det jeg plejer at få. Skal se min deodorant her. Hvor meget koster den deodorant her? Ingen idé. Ja, den er meget billig, ikke? Godt. Er der en chance for at du får en ny iPhone i julegave? Ja. Det er der. Det er jo, ja. Så får du jo altså fuld
Gaddafi til jul, så får du altså dyre gaver. Altså, i stedet fik jeg TV. TV? Hvad fik du ellers? Et eller andet og et eller andet. Så du ønsker dig ikke en booster for eksempel? Nej. Hvad? Nej. Ja, okay. Okay, vi er færdige. Hallo? Hvad farve er det hår der? Det er lilla. Lilla? Okay, og hvad farve er det andet hår så? Så det, vi har lilla til venstre, og så hvad farve er det hår herovre? Det er lys. Lyst? Ja. Det skulle ikke en farve. Vi skal sige blond. Blond. Blond? Er det en farve? Det er det nu. Okay. Jeg er helt væk. Hallo? Nej. Hallo? Er det ikke... Ej, jeg har set dig før et eller andet sted. Ja, det kan man ikke bare sige jo sådan. Kan man bare... Ej, jeg kan ikke huske... Nej, var det ikke et eller andet booster eller sådan noget? Altså, jeg har en Pepsi Max her, hvis det er. Pepsi Max. Pepsi Max. Fuck. Jeg synes... Kan du godt lide booster? Mhm. Hvilken energidrik er den bedste? Ved ikke. Hvad synes du? Hvad synes du, hvilken er den bedste? Jeg synes, den bedste, det er selvfølgelig booster, det er klart. Booster, det er selvfølgelig det bedste. Ja, er det ikke dig, der siger sådan booster-brormand eller sådan noget? Ej, okay, prøv det vand. Booster-brormand smager rigtig godt. Det er ikke mig. Det kan det ikke være. Det er det ikke. Hvad er det for en blæser? Hej, brormand. Hvem sagde det? Brormand. Hvem sagde brormand? Hvem er det? Nej. Hvad sker der? Nej, please. Okay, hvad sker der lige nu? Hvad sker der? Det var sådan. Hej. Axel. Hej, hvad så? Hej. Hvad så? Går det godt? Fedt ikke. Altså, der er ikke noget VM i dag. Alt er lort jo. Hvad skal man lave? Hallo, ser VM i fodbold? Ja. Japan? Ej, det var for sjovt. Vi vinder faktisk ikke. Okay. Hvad? Vi ser VM, ja. Ja, hvordan går det? Men det har du sagt tre gange nu. Altså, hvad laver den der telefon lige nu? Jeg filmer den. Hvorfor gør det? Har du spurgt om lov til det? Må jeg godt filme det? Nej! Okay. Hallo? Ja. Har du det godt? Yeah, I'm really good. Really good? Altså, where are you from? Like, I'm kind of like, I'm living in Denmark, but I'm from the US. So you cannot speak Danish? Nah, not really. But a little bit. I can say hi, isn't that kind of Danish? Ah, but this is in Danish and in English is the same way you say hi, you know, it's almost the same, right? I don't know what I really can say, there is a lot of stuff. So how long have you, do you live in Denmark? For about like 3 months. Okay, so and you're gonna stay like permanently or what? No, I'm going back like next year in so, the summer. So why are you here? I mean, there must be a reason. Family stuff, like we're here for Christmas. So you have family in Denmark? Mm. Okay. So there's no school or anything? No, not really. Like I have to read some stuff though. So. Okay. But so you're like, so you have some of your family is Danish? Yeah. Like my cousins is. Your cousins are Danish, but you're not. How does that make sense? So they like, are Danish. So your mom or your dad or something like that, or is Danish odd? Yeah, like I think it's my mom's brother moved to Denmark and he. Ja, sorry. Tror du det bliver mig på min telefon? Nej, det gider det ikke. Det gider det ikke. Hallo. Oh, hallo. Der har vi været. Hallo. Vi er færdige nu, mand. Altså, hallo? Ja. Hej. Ja, hej.
Ja, hej. Ja, hvad så? Hvad er det der i baggrunden? Er det en plante eller noget? Den her. Ja, den der, den der, der hænger, kan du se, den der hænger helt op i loftet, der går fuldstændig amok derovre. Der, den der, hvad er det? Ja, det er en plante. Hvorfor har du det? Den er da flot. Hvad er det for en plante? Jamen, det er sådan en falsk plante. Falsk plante? Ja. Okay. Er det her så en falsk Pepsi Max? Ej, det er det i hvert fald ikke. Hvorfor er det ikke en rigtig plante? Er det ikke noget med, det godt for indeklimaet eller sådan noget? Jo, men jeg har mange andre ægte planter. Det er bare fordi, at hvis den her, den havde jorden, så faldt ned i hovedet på mig her. Så fik jeg jo sygt meget jord i ansigtet. Men har du andre planter inde på værelset lige nu? Ja. Må jeg se en plante? Okay, prøv at se. Kan vi aftale noget? Ja. Hvis du henter en plante, så henter jeg også en plante. Okay. Okay. Jeg henter en plante nu. Du skal hente en rigtig, ikke sådan en lille en. Hente en stor plante. Kom med, jeg henter en stor plante. En stor plante. Kan du se den der plante her? Hallo? Kan du se den der plante? Kan du se min plante? Jeg skal lige headsette på. Det er sådan en træ. Kan du se min plante? Ja, det kan jeg i hvert fald. Ja. Hvorfor kan du se min? Det er en lille babyplante. Nej, det er ikke en babyplante. Du skal da have en kæmpe plante, bror mand. Jamen... Sådan en kæmpe plante har jeg jo ikke lige på mit værelse, vel? Hvorfor det? Det har jeg da på mit. Ja. Yeah. Ja. Men sådan er det jo. Jamen det er nok fordi du ikke er voksen, så har du ikke en voksen plante. Nej. Fordi du er en baby, så har du en babyplante. Ja. Nej, det er jo lidt pinligt at have en babyplante. Det er juleaften lige om lidt. Jeg ved ikke om du ved det, men det er det. Ja. Det er juleaften lige om lidt. Ja, det er juleaften lige om lidt. Klarer du at få gaver til juleaften? Selvfølgelig får jeg gaver i juleaften. Okay, det er godt. Så ønsker du dig til juleaften en plante, der er større end den her plante. Plante. Ja. Og så ses vi igen på Omni TV den 25. Og så viser du mig den store plante. Er den aftale? Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge en kæmpe. Du skal have en stor plante, siger jeg til dig, mand. Jeg skal have en plante. Hvad kan du forstå det, mand? Okay, godt. Vi ses, ikke? Prøv at skrive, hvis OMTV er lækkert, ikke? Hej.